Hej, vi hedder Simone, Julia og Tanja, og vi vil gerne bevise de trigonomiske figurer i en retvinklet trekant. Vi vil gerne fortælle om, hvordan sinus, cosinus og tangent er placeret i forhold til vinkel A, som vi har her, i trekanten. Her kan vi se de to trekanter, den lille trekant og den store trekant. Det er den samme trekant, fordi de begge to deler vinkel A og begge to en retvinklet. Ja, ting. En 90 grader. De er ligedannet. Sinus A fra vinklen, det er kateten DE. Og cosinus fra A, det er AE. Det er fordi, at sinus fra en vinkel er altid den modstående delt med hypotenusen. Hvor cosinus af en vinkel er altid den hosliggende delt med hypotenusen. Og ved at finde tangens A, skal vi dividere sinus A med cosinus A. Det vil sige, tangens A er lige mod sinus A, divideret med cosinus A, er lige mod AC, divideret med BC. Og man kan dividere med en brøk ved at gange med den omvendte brøk, altså som jeg har skrevet hernede, tangens A er lige mod AC gange CB, og så går de to C'er ud med hinanden, de her to, og så er den så lige mod AB. Og her der har vi så beviset for sætning 2,1.